skaffe nogle penge. Så vi røber dyb i trællads? Ja. Skal I godt? Vi skal være der i en vild kilo større nok. Selvfølgelig er det! Skide godt! Vi skal være de her. Nej, der skete jo ikke noget. Se nu, amatører skidt fra. Nej, Egon, ved du nu, hvad